Velkommen til endnu en video her på kanalen, og ja, endnu en gang en video fra høsten 2024. Som I kan se, så er der er mega godt høstvejr, fuldstændig vindstille i dag, og der er fuld sol, solen er ved at gå ned, som I kan se. Og lige hernede, der kører en klasse Lexion 8900. Jeg står lige tæt ved Aalborg, 2 km fra Aalborg, eller måske 5 km fra Aalborg, lige uden for Aalborg i hvert fald, hvor at Christiansminde Multisite er i gang med at høste raps på marken her, og lige blevet færdig med stykket her. Jeg skal egentlig tage en tangen herover, og har også tangen her, som han åbner op på lige om lidt. Men til sæson 2024 her, der har de fået en Class Lexion 8900 med det her Convio skærbord på, eller sejlskærbord, 41 fods, jeg tror det hedder 1230, og tog lige turen herude i dag for at få skudt lidt video af sættet, og det ser mega godt ud, specielt med vejret i dag. Har lige fået taget lidt video af sættet her på vej op i bilen for at sætte dronen op. Til at køre fremad, der kører man med en John Deere 8R-serie, hvor man har, der var tvillingmontering på traktoren, men man har egentlig bibeholdt det på for at køre fra herude, og så kører man med en sneglevogn bag på den. Men det er fordi, det er lidt fugtigt herude, og specielt stykket, han skal over på der, det kunne godt være, at der var nogle våde pletter derovre, så det er derfor, man har valgt at fortsætte med tvillingmontering. Det kan I også se i videoen her lige om lidt. Yes, men som sagt, mega fede dage med masser af høstmaskiner i aktion, og fantastisk vejr til at komme ud i marken. Jeg går lige stille op til bilen af, og så tænker jeg, at vi får lov at se lidt video af tærskeren her fra jorden af, og så husk selvfølgelig også at blive hængende til lidt dronevideo. Jeg håber på at kunne få den op, inden at, solen den går helt ned.
så vi kan se lidt af tærskeren i gang i rapsen her fra kameraet. Og jeg er stadigvæk lige på vej op efter dronen og få sat den i luften, inden det bliver helt mørkt. Jeg er nødt til lige at rette mig selv i forhold til det, jeg sagde i starten af videoen. Og det er fordi jorden herude er ret leret, så årsagen til, at der også er tvillingmontering på frakørselsvognen, er lige så meget fordi, at for at minimere trykskader på jorden herude. Og ja, jeg har allerede set et video af sættet der, men det er altså lige så meget derfor. Og så synes jeg jo, når jeg er ude og tage billeder osv., så det jeg tænker på, det er også, at tingene det ser fedt ud, og det ser fedt ud med tvillingmontering. Det gør det altid. Men tæt på at være oppe i bilen, og tæt på at kunne sætte dronen i luften, så nyd lidt video fra oven af den her Lexion 8900 i aktion. Så vi kan se lidt video fra luften af os, og klokken den er tæt på, tror den er tæt på 10, ja den er 10, 1 minut over 10, og vi kan se, der er så småt ved at blive mørkt, så der er smidt lys på maritasken ud, jeg synes det ser fedt ud ovenfra. Men jeg sagde i starten af videoen, som sagt også, at vi var tæt på Aalborg, her der kan I se Aalborg Portland, og skorstenen er ude. Den kan I se lige der. Det er over ved Aalborgværket, varmeværket. Over på den anden side af fjorden. Fjorden den er lige herude. Det glemmer jeg at filme. Men Limfjorden, den kan I se. Den er faktisk lige herude. Men som sagt, mega god dag med mega godt vejr til at komme ud og filme lidt. Så jeg sætter kursen hjemme, og jeg håber, at I har kunne lide den her video. Og jeg er ret sikker på, at jeg har ikke set det igennem endnu, men med solnedgangen og så videre, så er jeg ret sikker på, at det ser mega fedt ud. Så ved jeg ikke, om I kan se det på kameraet, men der er sygt mange myg lige her, så derfor jeg har suttet helt op. Jeg har shorts på før, lange arme og det hele. Og den tror jeg bare, jeg vil ind i bilen, og jeg håber ikke, at jeg får noget myg med derinde. Men tak fordi I har set med i den her video. Husk at følge med her på kanalen ved at trykke abonner eller subscribe. Og husk også at smide en tommel op, hvis I kan lide de her videoer fra høsten 2024. Jeg har sagt det før, men jeg siger det lige igen. Ved alle de andre maskiner, der har jeg sagt, at jeg håber, at jeg kommer ud og filme noget, når de skal ud i veden, hvor der
hvor der bliver pres på. Og det håber jeg også her. Så måske der kommer en video herude fra lidt senere. Og så, hvis I vil se nogen fra herude fra tidligere år, kan I også gå ind og se det inde på Iron & Ferguson. Jeg skal nok smide et link ned i kommentarfeltet hernede, eller ned i beskrivelsen fra de tidligere videoer. Der kørte de med en 780'er TurboTrack herude. Så mega fedt. Tak fordi I har set med. Vi ses i den næste video. Hej.